Hardeværket er blevet bygget i perioden 1918 til 20, lige efter 1. verdenskrig, og det er et vandkraftværk, det vil sige, det er ren grøn CO2-fri elproduktion. Oprindeligt så var det en samarbejde mellem Kolding Kommune og KUH, det lokale elforsyningsselskab. Men Trefor, som var den seneste ejer af Hardeværket, de har givet det til en fond, Fonden Hardeværket, som nu ejer og driver værket i samarbejde med Trefor. Ja, vi opdagede, at efterhånden som vi så på forskellige dele af anlægget, både maskineriet, de elektriske installationer og også røret, at der var behov for en del arbejde. Og man har nu besluttet at lægge et glasfiberrør inde i det eksisterende jernrør, fordi der var en masse huller i røret, og det ville ganske simpelt være uforsvarligt at køre videre med anlægget, som det var. Det er således, at Hardeværket, også trykrøret, som I kan se i baggrunden, det er fredet. Kulturarvsstyrelsen giver et meget pænt tilskud til renovering af arbejdet her, men det er så på grund af fredningen, at man ikke vil sætte et helt nyt rør op. Da vi havde renset røret, var det meget koordineret indvendigt, hvad vi også havde forventet. Og der dukkede noget med mellem 400 og 600 huller mere op i røret for rensningen alene. Så det var vigtigt, at det renoveringsarbejde, der blev lavet her, blev gjort nu. Vi valgte også at understøtte røret med fundamenter udvendigt midt imellem de eksisterende fundamenter, for at nedsætte belastningen på røret under drift og for at tage vægten af den forstærkning, vi lavede nu. Det rør, vi har lagt i, det er 1,60 meter i diameter indvendigt. Det har en længde, hver sektion har en længde på 2,3 meter, og vi har lagt 35 enheder i. Man har ikke rigtig brugt den renoveringsteknik i Danmark, og vi har ikke så mange vandkraftværker i Danmark heller ikke, hvor der kan være behov for det. Vi har teknikken fra Moskva, hvor vi har en fabrik, der laver rør, og hvor vi renoverer hovedkloakkerne i Moskva på den metode. Ja, væk. Er du sindssyg, mand?
Kæft, det er ordentligt. Ja. Jeg har fået det fint på, at jeg skal lave det ordentligt. Ja. Det er ventil at lægge maven på, så. Jeg skal bare trække vejret lidt dybt, så er